En sommerdag for mange, mange år siden, der sad der en lille blind dreng og legede hernede i bakkerne bag ved mig. Han sad henne ved vandkilden, der også ligger her, og på et tidspunkt, der snubler den blinde dreng og falder i vandet. Og så er det, der sker et under, der sker et mirakel. Pludselig, der kan den blinde dreng se igen, og hele den verden, som er en selvfølge for alle os andre seende, den bliver lige pludselig åbenbaret for den blinde dreng. Der skete et under på stedet, og derfor kalder man stedet for Understed. Og bag ved mig her, der ligger Understed Kirke. Og inde i kirken, der sidder sognepræsten Mette Behrens, og hende vil jeg nu gå ind og spørge om, hvordan hun vil prædike over søndagens tekst. For det her, det er præstens værksted. Velkommen til. Behrens, tak fordi vi må komme en sidste gang og besøge dig her i Understed Kirke. Selv tak. Og vi har faktisk aftalt, at vi ikke skal snakke om den kommende søndags tekst i dag, men vi i stedet for skal snakke lidt om dig. Og jeg vil så starte med at introducere dig som nørd. Hvorfor vil jeg det? Ja, det vil du jo garanteret, Christian, fordi at, jeg har en PhD i det gamle testamente, og jeg er utrolig glad for at arbejde med det gamle testamente, og dermed også sproget hebraisk, som det gamle testamente jo er skrevet på. Og for dem, der sidder dem, skal vi lige forklare, en PhD, det er altså en forskeruddannelse, ja. Efter du først er blevet en kantiol, og så tager en PhD, hvor lang tid bagefter? Jamen altså, for mig tog den 6 år, fordi at jeg arbejdede som sognepræst samtidig, så jeg tog den på deltid, men det mest almindelige er, at man tager den på 3 år, og så laver man kun det. Så en ret lang uddannelse. Og nørdet, kan vi vist godt kalde det. Og du har taget det gamle testamente på hebraisk med, og det er altså den tekst, du har siddet og læst. Og du kan lige prøve at vise til dem, der sidder derhjemme, hvad det er, hvordan det er, det ser ud, det her hebraiske sprog. Det er rigtigt. Altså den her tekst, den bruger man meget, når man skal undervise præster. Den stammer fra 1. Mosebog, kapitel 1, så det er altså den allerførste tekst, vi har, når vi skal arbejde med det gamle testamente. De tekster, jeg selv har arbejdet med, det er nogle meget jødiske tekster, som hedder Esra og Nehemjas bøger. Men det er en ganske anden snak. Men som også er i det gamle testamente. Ja, lige akkurat. Så du har altså brugt 6 år på at sidde og læse de her krøllede bogstaver. Der. Jeg tror godt, du må lægge bogen ned. Det gør jeg. Igen. Og hvorfor er det vigtigt, at præsterne er så veluddannede, som du er? Det er jo teologiuddannelsen i sig selv, det er 6 år, og så er det 3 år oveni, som du så har taget lidt på deltid. Hvorfor skal man have så lang en uddannelse for at kunne stå og prædike? Jamen, teologien er jo meget omfattende og omfatter forskellige områder. Og bare sådan ting som at arbejde med det gamle testamente og det nye testamente, der er faktisk rigtig mange tekster. Så på mange måder kan man sige, at det handler om at blive en god håndværker, for det er vi jo også på mange måder. Bibelen er en del af vores håndværk. Vi skal kunne læse den, og meget gerne på originalsproget, fordi vi indimellem kan have nogle tekster, hvor vi kan være meget i tvivl om, hvordan de egentlig skal oversættes. Og så er det jo vigtigt, at vi har en eller anden idé om, jamen, hvad er der af muligheder, og måske fortælle folk, at der er altid de her forskellige muligheder, og det skal I vide, når vi arbejder med den her tekst. Og jeg ved, at du faktisk sidder med et projekt i øjeblikket, der går ud på at oversætte det gamle testamente til nudansk eller hverdagsdansk. Er det ikke rigtigt? Jo, altså det er vores håb i hvert fald, at det bliver til et projekt. Det er Bibelselskabet, der står bag. Og ideen er altså simpelthen, at vi får oversat de gamle testamentlige tekster til nudansk, således at flere måske får lyst til at læse dem og finde ud af, hvad er det egentlig, det gamle testamente rummer. Og når det skal oversættes til nudansk, hvad betyder det så? Ja, det betyder altså, at vi skal ud og have fat i et ordforråd, som siger de fleste danskere noget. Vi er simpelthen nødt til at gå ind og se på, jamen er der nogle steder, hvor vi kan gøre teksten meget mere tydelig, og hvor den er knap så snørklet. Men hvad er der galt med den oversættelse, der er i forvejen? Der er overhovedet intet galt med den nuværende oversættelse. Det, der er i det, det er, for eksempel kan man sige, der er mange af os præster i hvert fald, som jo har den hverdag, der hedder, at teksten skal bruges til gudstjeneste, en søndagsgudstjeneste, en hverdagsgudstjeneste, og det vil sige, at vi skal læse teksten op.
Og her der betyder det utrolig meget, at man arbejder lidt med det mundtlige sprog, at det bliver mere mundret. Og det er lidt svært, hvis man holder sig meget til grundteksten, som den autoriserede bibeloversættelse jo gør. Men hvis vi i stedet får lov til at kan man sige, få lidt mere frie rammer til at arbejde med grundteksten, jamen så kan vi måske også blive bedre til at give teksten en mundtlig form et eller andet sted, eller i hvert fald en form, så den egner sig til mundtlighed. Så den er bedre til at læse op, simpelthen? Simpelthen, ja. Og man kan også sige, det er der jo allerede mange præster, der gør nu, for man har jo allerede oversat det nye testamente til nudansk. Og der ved jeg i hvert fald, at sådan ting som Paulus breve, som kan være meget svære at læse op, der er der flere, der har taget den nye aftale i brug, som den jo hedder, den her nudanske oversættelse, og derved gør det lettere for menigheden at forstå, hvad der bliver læst op. Og når du så ikke sidder og nørkler med hebraiske kruseduller, som de fleste nok vil betegne dem hjemme i stuerne, så er du også helt almindelig sognepræst her i Understed. Og det er jo også et præstejob, hvor du møder død og du møder sorg hver eneste dag på dit job. Hvordan er det at have sådan et job? Jamen jeg synes simpelthen, det er det mest meningsfyldte arbejde i hele verden, og det er også på mange måder en livsstil, mere end det er et egentligt arbejde. Og det er det jo, fordi at du bliver en del af folks liv. Og det er jo både til fest, og ja, det er som du siger, hvis der er en begravelse, eller der sker noget tragisk i familien. Og der kan du virkelig gå ind og gøre en meget stor forskel for nogle mennesker. Men er det ikke trist? Det synes jeg ikke. Altså jeg synes jo netop, fordi at jeg er præst, og jeg har evangeliet med mig, så synes jeg også, der er noget at sige til folk, når de sidder i deres sorg, men så har jeg noget, jeg kan give dem med. Det er ikke alle situationer, vi selvfølgelig kan trøste de pårørende i, men jeg har dog noget, jeg har dog nogle ord, jeg kan give dem med på vejen, og som måske kan tænde lidt lys der midt i sorgens mørke. Og når du så sidder i den her helt konkrete situation med en samtale i forbindelse med et dødsfald, trækker du så på hele den lange uddannelse, du har, eller hvordan kan du mærke, at du kan bruge det der i den konkrete situation? Jamen altså, jeg kan jo trække på den på den måde, at jeg kan finde nogle tekster, der siger familien noget, og finde salmer, som de også kan bruge, fordi det er faktisk sådan i dag, at jamen, der er jo sket, kan man sige, et tab et eller andet sted, ikke? Også i forhold til identitet og i forhold til ens forhold til kirken. Ikke? Så det vil sige, at jeg sidder faktisk med mange, der en brudepar for eksempel, der kan have svært ved at finde salmer, der faktisk ikke kan huske nogle salmer, og så er det jo meget godt, at jeg jamen, dels kan synge nogle salmer for dem, og dels kan fortælle dem lidt om, hvad handler de her salmer om, og er det noget for jer? Kan I se de salmer brugt til jeres bryllup? Føler du, at folk er lydhører, både brudepar, men også dem, der sidder som efterladt efter et dødsfald? Meget. Jeg synes, folk er utrolig lydhører. Jeg synes, jeg har en rigtig, rigtig god dialog med de mennesker, jeg har været i kontakt med. Og jeg forsøger så vidt muligt at nå de mennesker, hvor de er, og forsøge at skrive. Det er tit det, jeg gør. Skrive noget til dem, som de kan bruge i den sammenhæng, det nu er, der er nu aktuelt. Og hvad er det, du skriver, siger du? Jamen det er jo for eksempel, jeg skal skrive en vielsestale, jeg skal skrive en begravelsestale, og i dag der sætter man lægger meget vægt på det personlige, på at man også kan se sig selv i det, der bliver sagt, og samtidig så er det utrolig vigtigt at slå fast, at jeg er præst, og jeg har også noget mere at sige, end kun det personlige. Jeg har også evangeliet med mig, jeg har også det at skulle have frem. Så forkoblet de to ting, altså sige noget personligt, men samtidig også få evangeliet med i det her. Det er utrolig vigtigt, synes jeg. Og sidder de så op i at fjerne i blikken, når du kommer med den sidste del af det? Det synes jeg ikke, fordi det, jeg forsøger på, det er faktisk at lave, kunne man sige, en teologi, der møder folk der, hvor de er. Så det vil sige, at jeg spørger meget ind til, hvad der interesserer dem. Og så forsøger jeg simpelthen at finde nogle billeder fra Bibelen, som matcher på Gud. Det vil sige, at når jeg taler om Gud, så gør jeg nogle billeder, som siger, de er involveret noget. Og det tror jeg er utrolig vigtigt. Og der er Bibelen jo fantastisk, fordi der er så mange billeder. Men hvordan fungerer det? Altså, tager du simpelthen Bibelen med til sådan nogle samtaler og begynder at sidde og læse højt af den? Eller hvordan er det? Nej, det gør jeg altså ikke. Jeg vil jo sige, at nu har jeg været præst så mange år efterhånden, så jeg kan jo mange tekster på ryggraden. Så det må jeg indrømme, det gør jeg altså ikke. Jeg har det med mig i min bagage, og jeg kommer frem med nogle fortællinger undervejs, vi kan bruge. Der er også nogle gange, hvor jeg bare siger, det jeg behøver, vi slet ikke at snakke om, fordi jeg kan mærke, at parret eller
afdøde var sådan og sådan, så jeg ved helt på forhånd, hvad jeg vil bruge, og så spørger jeg ikke. Men nogle gange så er der altså også dem, der har et helt klart ønske om, at det skal være en tekst i den genre, eller det skal ikke være den tekst, eller ja, sådan kan der også være nogen, der har det. De sidste 4 uger, der har vi jo brugt en del på at snakke om, hvad du skulle prædike om søndagen. Hvordan er det så med den del af præstejobbet, altså den del, hvor man ikke, kan man sige, har en anledning til at kontakte præsten, men hvor man skal komme der af, så at sige, fri vilje? Er der understøtning til kirkelivet så? Jamen altså, det synes jeg, der er. Det kan selvfølgelig variere meget, ikke også? Men jeg synes sådan generelt, så er der opbakning. Og især til de her, kan man sige, handlinger, der ligger uden for højmessen. Hvis vi så kigger lidt mere på højmessen, sådan hvordan folk går i kirke til daglig, så vil jeg sige, det kan svinge. Vi kan have rigtig gode dage herude, hvor der virkelig er folk. Man kan blot gå ind på Facebook og se. Men vi kan også have søndag, hvor jeg vil sige, hvor der er lidt længere mellem folk på bænkene. Absolut. Giver det mening for dig at stå søndag efter søndag og udlægge den bog, du sidder med der? Ja, det synes jeg. Og jeg synes hele tiden, jeg ser nye ting. Og det er selvfølgelig også i kraft af, at jeg har været præst en del år nu, og jeg bliver jo selv ældre og oplever en række ting. Og jeg synes hele tiden, den åbner sig på ny. Hvad er det bedste ved at være præst? Jamen, der er ikke kun én god ting. Der er rigtig mange gode ting. Det bedste ved at være præst, det er, jeg synes, at jeg gør en forskel. Altså i folks liv, ja. Når du møder dem? Ja, og at den forskel, den skyldes, at jeg har budskabet, at jeg har noget virkelig godt at komme med til dem. Og hvad er det værste så ved at være præst? Det værste er, når man oplever tab, meningsløse tab. Det er selvfølgelig det aller værste, når børn dør, og så, man bliver selv ramt. Det er rigtig, rigtig hårdt. Så du kan stadigvæk godt, som du har været præst i nogle år, blive berørt af de ting, du absolut møder i dit job? Det tror jeg aldrig ændrer sig. Det tror jeg ikke. At opleve menneskers sorg og fortvivlelse i forbindelse med et tab, det vil jeg altid blive berørt af. Det er noget, du tager med hjem også bagefter? Det gør jeg så ikke. Altså selvfølgelig lige efter, hvis det har været en voldsom begravelse, altså forstået på den måde, at afdøde måske har været meget ung, så kan jeg godt lige gå for mig selv og lige skal samle mig. Men så har det også sådan, når jeg så lige har samlet mig, og det kan man jo gøre på mange måder, ikke også? Så tager jeg hjem bagefter, og så har jeg lagt det fremme. Der ser jeg lidt mig selv som, eller hvis man skulle bruge et billede som en kommode, ikke? Hvor der er nogle skuffer, man trækker ud til nogle bestemte situationer, og der lukker jeg i. Men det betyder jo ikke, at det ikke former en, fordi man jo netop er, billedligt sagt, som den der kommode, der bærer rundt det hele. Så det vil sige, at hvis du har en barnebegravelse for eksempel, så når du kommer hjem, så er det ikke det første, du tænker på, når du ser dine børn? Altså det der, jeg vil da lyve, hvis jeg sagde andet, det gør man da som menneske. Men det er ikke sådan, at jeg går hjem og så sidder og snakker 3 timer om det, der er sket. Det gør jeg ikke. Altså det skal mere være, vi kan lige tale om det kort, ikke også? Men så er det også det. Også fordi det er vigtigt, tror jeg, at jeg kommer videre, fordi der er meget, jeg skal bære i løbet af sådan en embedstid. Ikke? Er det muligt, og du sagde det før, at det var en livsstil, er det så muligt at have et privatliv og en fritid ved siden af præstejobbet? Altså, det er nok i virkeligheden en af de store udfordringer, ikke? Fordi man på mange måder også er gift med sit arbejde. Og det kan være svært indimellem. Jeg vil sige, at dengang jeg boede i præstegården, der var jeg meget mere på, end jeg er nu, hvor jeg jo så bor privat. Og deri ligger der måske en forskel. Så altså det er et tidskrævende job, og det er der mange, der måske ikke lige ser. Mange, der tror, at præsten arbejder kun om søndagen. Men det er altså ikke tilfældet. Det er bare lige toppen af isbjerget. Der er rigtig meget arbejde at lave for en præst. Vi er jo på i mange, mange sammenhænge. Mette Bærens, tiden den er desværre ved at være gået her, men jeg vil sige dig tusind tak, fordi du har åbnet døren ind til også dit præstliv, og også en lille smule til dit privatliv her til sidst, og tak for de sidste 4 søndage, hvor vi måtte høre om dine prædikener. Og til jer, der sidder derhjemme, der kan jeg sige, at vi giver bolden videre her i præstens værksted til Viborg Stift i næste uge. Men inden vi slutter helt af, der har jeg lige aftalt med Mette Bærens, at hun vil læse en kort bid af den hebraiske tekst, så I kan høre, hvordan det lyder. Bereshith bara Elohim et Hashemayim ve'et Haaretz.